Kalle ist zu Hause Sophia. Kalle. So. Und zu Hause. Velkommen til den her video. Jeg kommer. Jeg optager ikke dine underbukser. Skal det have dig til nogen point, Carla kommer. Carla er sur på Sofia. Sofia. Jeg tror, Mille skælder hende ud. Ja, tak, Mille. Tror du ikke godt med det værelse? Nej. Ikke når hun er der. Carla. Ej, hun kommer. Carla. Hun vil spise dig. Ja. Det kan jeg mærke. Er det fordi, det er hendes bamse? Ja. Hallo. Hej. Kom on. Hallo. Hun er træt. Hun er bange. Eller ikke bange, hun er træt, hedder det. Du bliver bange, Sofia. Hallo. Tag, Sofia. Nej. Hej, Carla. Åh, tror jeg, hun gider mere, at hun er træt. Er der en bamse? Ej, pas på, du må ikke tage hans bamse. Så bliver hun sur. Hun må da ikke tage din bamse. Ej, du skal ikke tage hans bamse. Ej, hun gider ikke mere. Pappa! Ej! Ej, det gør hun, Sofia. Du har altså også taget hans bamse. Du driller hende også lidt nu, Sofia. Tag! Ej, nu må hun have sin bamse. Hun leder efter sin bamse. Åh, hun ved godt, det er hendes bamse. Og prøv at se den pude, fordi Malle havde farvehår. Bare blev totalt lilla. Den skal smides ud. Gider hun ikke mere? Gider hun ikke mere? Nå. Prøv at kalde på hende. Jeg skulle bare ikke, hun kommer. Skal jeg tage den? Hvor er hun? Sofia, jeg tror ikke, hun gider. Hej. Hun gider ikke mere. Jeg tror, hun er træt. Okay. Ej, vent på mig, Sofia. Hun gider altså ikke mere. Jo, hun gider. Ja, hun keder. Ej, hun kommer. Ej, Sofia. Sofia. Ej, hun er der. Åh, du skal ikke beskytte mig. Jeg tror, hun er sur, du har taget en bamse. Du skal ikke have bamsen. Gå ned, Mila, for min seng. Gå ned. Shit. Hun vil have sin bamse. Tag den, Carla. Så tager Sofia under tæven op det. Du er lidt nervøs for. Det er en eller anden hundelej. Carla kan altså ikke mere. Hun er træt. Hvad så, Sofia? Nej, I har altså virkelig gang i en anden leg. Hvad sker der med dig, Carla? Hej, Carla. Carla. Og vi venner. Tror jeg så ikke, Carla gider mere. Vel, Carla. Carla. Er vi venner? Du har også en bamse. Er vi venner? Haps! Er vi venner? Er vi venner? Jeg tror, hun kommer løbende efter dig. Hej, Carla. Carla! Carla er sur. Hvem har spist hvad? Det er Fluffy, der har spist lort. Ej, hvor ulækkert. Så du det? Ja, den var gul. Ej, hvor klamt. Carla er sur på Sofia. Ja. Må jeg så se, kan du gå efter Sofia? Kan du tage Sofia? Kan du tage Sofia? Så spis Sofia. Jeg var rent faktisk med, at jeg startede med dig. Så tag Sofia. Spis hende. Malle, nogle gange bliver hun også sur på dig. Hvad er det for en leg, I har? Kom, Carla. Kom, Carla. Kom, Carla. Kom, Carla.
Jeg er ikke sikker, hun orker mere. Milla vil gerne. Hun kan ikke lide, når Malle hopper, så bider hun efter Malle. Det kan hun ikke. Så kommer hun. Hun kan ikke lide, at hopper. Jeg må også have karmasnak. Det er en karla. Malle og Karla har. Må jeg prøve? Nej, det bliver det meget karmasnak. Nå, Pia, jeg har bestilt noget nyt tøj til jer, fordi I snart skal til morfars 75 års fødselsdag og onkel Lauses 40 års fødselsdag. De slår den sammen til en stor fest her i slutningen af september, faktisk den 28. september. Så jeg har bestilt en kjole til jer, Malle, og håber rigtig meget, at du vil have den på, fordi den er ikke sort. Malle elsker jo sort tøj. Det er en farve. Jeg håber, du kan lide den. Jeg håber, I kan lide farven, okay? Så må du gå med numsen bare til festen, okay? Nå, jeg åbner lige posen her. Og jeg har også købt noget rigtig cute til Malle 4. Noget, de kan bruge til efterår og vinter. Og jeg håber ikke, de synes, de er for store. Jeg synes bare, den var ret cute. Er du klar, Malle? Ja. Og den er faktisk sort, den du får nu. Sko, Malle. Hvad er det? Det er en hue til dig. Jeg synes, den var så cute, Malle. Du fik den i lyserød med ører. Den er cute. Prøv at tage den på. Okay. Jeg tror faktisk, den er ret cute. Det du elsker sådan noget sort noget. Ej, Malle. Ej, du er. Ej, du kan hive ørerne. Ej. Ej, Malle, du er så virkelig cute. Ej, det må du vise far om lidt. Det er simpelthen. Må jeg se dig? Hvordan? Ej, hvor er du cute, Sofia. Det er simpelthen for cute. Jeg virkelig tage ja, jeg synes virkelig cute. Synes du ikke, det er en sød hue? Jo. Det var godt. Og når Malle kommer ind, så... Altså, man skal trykke hårdt. Skal man? Jeg må prøve lige, før de kommer helt op. Ja. Så jeg trykker. Ja, det kan jeg godt se. Ej, Malle, du er så cute. Må jeg ikke prøve med dine? Nej. Jamen, jeg prøver lige at mærke på mine. Ja, Sofia er så ret hård, synes jeg. På mine. Og Amalie er jo sygt lette. Nå, jeg er klar til at se, hvad jeg har købt. Jeg har også købt sorte kjoler, men den til morfors fest er altså ikke sort. Er du klar, Malle? Jeg ved, du elsker sort tøj. Der er denne her. Jeg kan ikke se, om det er Sofias størrelse endnu. 14 år, det er de, og det er Sofias. Og så kommer den til morfars fest. 14 år. Wow, en kjole, Malle. Men mor, jeg er jo ikke som ikke 14. Og 12 år til Sofia. Og I må godt bare åbne dem. Jeg håber, I kan lide dem. Jeg synes, de var så flotte til en. Åh, oh, pas lige på båndet, Malle. Ikke Milla tager båndet. Milla sætter der. Okay. Jeg synes, den var så elegant i stoffet, Malle. Malle, hvad siger man så? Tak. Kan du ikke lide den? Ej, det ved det ikke. Malle, jeg synes, den var så flot. Hold nu op. Den er jo elegant til morfars fest og Lauses fest. Nå, er det så, man kan lave en sløjfe? Ja, prøv lige at holde den op, Malle, sådan her, så man kan se den med begge arme. Mor, må jeg prøve at tage den på? Ja. Den er da så flot. Ved du, Malle, man skal altså ikke have sort hele tiden. Ved du hvad? Du ved godt, hvornår man faktisk har sort på. Det har man til en begravelse. Nej, men jeg kan da ikke have sort, men jeg vil ikke det. Jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Mor, jeg behøver ikke have sort på mig. Du må ikke optage med, men jeg vil gerne lige prøve. Okay. Så prøv om den med 14 år, Malle. Vi skal ikke til begravelse, forhåbentlig ikke. Malle, prøv at folde den ud sådan her. Prøv at rejse dig op og holde den op, så man kan se, den skal. Prøv at se, så knapperne foran. Det er bare en sort sommerkjole. Hold den lidt op. Det er bare, fordi jeg ved, du elsker sort, men man kan bare heller ikke gå sort hele tiden, skal jeg. Det er sådan lidt dyster farve. Yeah. Og jeg synes, den der var totalt festkjole, men jeg skal nok få overtalt dig til at tage den på. Bare den ene aften, Malle. Nej, jeg gider ikke nogen. Nå, det taler vi om senere. Sofia, kom ind og vise, hvordan du ser ud. Wow, kom lige her, drej rundt. Må jeg godt få den her på? Ja, bare ikke til festen, vel? Der passer den ligesom ikke til. Nej. Men jeg synes virkelig, den er flot. Malle, jeg håber, jeg kan overtale dig til at tage den på. Bare til festen. Sofia, den er flot, den kjole. Malle, kunne du heller ikke lide den sorte kjole? Kunne du ikke, Malle? Så du kunne kun lide huen? Okay. Sofia, kunne du godt lide begge kjolerne? Ja.
Åh, tak skat. Har I sagt tak til mig? Tak. Selv tak. Jeg ser lige, der dufter virkelig af spaghetti med kødsovs. Synes du ikke, det er fint? Det var lidt ærgerligt, men alle kunne altså ikke lide, det skal tøjt. Det jeg tror, jeg skal lade være at købe tøj til Malle, fordi det falder ikke rigtig i god jord. Så må man få den. Ja, så har man en dobbelt kjole. Jeg der dufter, skat. Ej, spaghetti med kødsovs, det er så lækkert. Ja. Du har Among Us på i dag. Among Us. Er der kommet noget på gamingkanalen i dag? Det er der. Hvad er der kommet? Der er kommet det, at Sofia og jeg, vi besøger Mickey Mouse klubhus. Ej, hvor sjovt! Ja, men Mickey Mouse var ikke sød, så vi var nødt til at stikke af. Så det er en farlig video. Så skynd jer ind på YouTube, så der ville Family Gaming for at se. På vores gaming-kanal, ja, så ville Family Gaming. Ja. Skal du, Malle? Inden jeg siger nej, så skal jeg først lige prøve den. Nå, det var godt, min datter. Det var godt, Malle. Altid lige prøve det først. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like, hvis I kan lide det især. Tak fordi I så med. Hallo Amalie, må jeg lige se dig. Malle, du må ikke gå så stærkt. Wow, hvor ser du smuk ud. Den synes jeg helt klart, du skal tage på til morfars og onkel Lauses fødselsdagsfest. Det er jo en 75 års fødselsdag end 40 år, så der skal man ligesom se lidt elegant ud, Malle. Kan du ikke bare den ene aften gøre din mor glad? Det klager jeg.